Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depends. Her har vi fat i en super fed bombag, lavet i lækker skin og den her flotte kari gule farve. Den er vatteret her foran, så den har den her flotte mønster, og så er den egentlig ret enkel, bare med en lynlås heroppe i toppen. Åbner kan man se, at der er et godt, stort, rummeligt rum, og der er selvfølgelig lynlåslomme på den ene side, og små lommer her foran, så man lige har lidt inddeling i sin taske. Den kan åbnes her i siden, så man også lige kan tage den rundt om maven, hvis man ønsker det. Og så kan man regulere den, så den også er lang nok til at bruge som en crossover. Både stram den ind her, han til at hænge længere nede, eller putte den om på ryggen. Det er en god idé lige at imprænere tasken inden brug med en god skinimprænering, og så ellers give den læderbalsam i løbet af sæsonen for både plejeskinnet og også bevare den flotte farve. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.